Hej. Hej. Og velkommen. I dag, der skal vi lave noget, vi egentlig ikke aner. Det er noget med, hvor vi skal putte Sprite, Capri-Sonne og ikke. Haribo Roulette. Jamen, du så ikke har Sprite ordentligt. Sprite. Sådan der. Og vi starter med at hælde. Ja, og det er så, fordi vi har gæst med, fordi at, nej, Krille, hvorfor åbner du to? Vi skal kun bruge en. Nå ja. Hvor vi skal, vi uploadede en video onsdag, som I sikkert har set, dem der ser. Og det synes vi, at vi skulle lave en video, så derfor så laver vi den her fredag. Og vi var på lejrskole, bare så I ved det. Jeg er dollet. Ja, du er dollet. Ja. Og bare så I ved, hvorfor vi ikke lavede den. Det var fordi, vi var på lejrskole. Jo, Jeg tror, det var orange. Nå, nej, det er ikke. Jeg har aldrig set det faktisk. Hvor højt skal den højt op? Hvor højt skal den op? Jeg synes Det altid, ser når jeg lidt laver videoer, klamt. laver Altså, det ser lidt mærkeligt ud. Sådan der. Okay, sådan der. Det ser sådan her ud. Det ligner lort. Nej, det gør jeg. Nej, det smager så godt. Det skal vi blande op med Sprite. Og så skal vi have Blander vi det Haribo op. lidt i. Kom nu, hvorfor går det så langsomt? Sådan der. Nej, det tager så lang tid. Sådan. Jo. Så er det jo for meget. Nej, det er lige Ja, meget. det er lige Så vil jeg have lidt. Og det skal på sjønne. Jeg elsker det. Okay. så lige præcis, og når det er, så må vi opleve en anden. Nej, fordi det var der sådan. Det er faktisk nok. Tror I, der er nok, dreng? Ja, det er det faktisk. Ja! Og det er godt, mand! Så skal vi have Nej, du hører godt blive så hyped. Kalle, hvis du ikke snart prikker mig i nakken, så bliver jeg fucking hyped. Okay, jeg ved ikke. Kan jeg hælde? Lad nu bare. Kan jeg gøre det? Okay, det var jeg faktisk kan. mig selv, men alligevel. Yes, jeg kan. Og yes, jeg kan. Sådan der. Og så skal vi bare have noget Haribo Roulette. Ja, Og det ser sådan her og så ud. Og det ser sådan her ud. blanding. Og så putter vi så halvdelen i, og halvdelen spiser vi. Så nummer 4, Fordi vi kan godt lide Haribo Roulette. 6, Jo, det er fordi mig og 8, Kalle, det er... 10. Så vi tager Må jeg godt sige det, Kalle? 5. Af hvad? At mig og I de to her. Ja, vi har en YouTube-kanal. Det hedder Krill Jolle. Hvis I vidste. Ja, det Ups. først. 1, 2, 3. Nej, vel jeg det, Jimmy. Jeg skal jeg også åbne. Jeg har glemt det. Undskyld, jeg er lidt træt i dag. Jeg er så glad i dag. For jeg har fået min medicin. Skal jeg være sådan her? Jeg skal putte. 5. Ja, skal jeg så spise dem her? Vi vender lige tilbage, når vi er klar. Færdig. Vi skal også gemme det. Så er vi tilbage, og vi er jeg klar mangler til at 2. drikke. Ja, det er ligegyldigt. Vi er klar til at drikke. Så ligger Og 3, 2, 1. Fy for helvede. Smager det godt? Jeg har ikke smagt det. Fuck, det smager dårligt. Det smager lidt af det der baby wipes. Der er lidt godt lide det. Men jeg prøver lige at spise det. Aldrig gør det her. Hvad er Krølle Havn? Jeg lavede en YouTube-kanal, så jeg har vendt mig til, at vi har gjort samme ting. Og Christoffer og Dallo og Christians video kommer til, kanal kommer til at være i beskrivelsen. Jeg kommer til at være hernede, altså ikke hernede lige nu, men altså, den redigering kan jeg lave, men den kan du ikke gøre, fordi du ikke har det. Men alligevel. Men stop den. Nej. Jeg har mit kamera med. Vi skal bruge. Det er mit kamera. Det er mig, Krille. Eller det er mit. Det er mig, der købte det, men det er mig, Krille. Vi to bruger det til vores kanal. Jeg synes, det er rimelig grimt, men det er fint nok. Det er god Krille. kvalitet. Et kamera kan godt lige så godt være en My Little Pony, men alligevel være et verdens bedste kamera, ikke også? Ikke også? Men Og nu får jeg bræk fornemmelsen. også mig. Og nu har jeg bare ondt i maven. Jeg har faktisk mere ondt i maven, når jeg har bragt for noget. Kan du ikke smage bræk?
Jeg må låne det toilet. Så Jeg tror Vi bare, ses. jeg rækker mig derovre. Ej, nej. Toilettet. Nej, jeg gider ikke at brække mig. Så det var så challengen. Det var sjovt med gæster. Vi ses næste onsdag. Hej. Ses.